Så om Tesla ville fokusere på følgende ting i forhold til virksomhedsøkonomi og afsætning. Jeg vil strukturere i forhold til følgende. Jeg vil kigge på deres finansielle analyse, og så vil jeg fokusere rigtig, rigtig meget på, hvordan de har valgt at producere i forhold til også at kunne sætte priserne. Hvad er det præcis Tesla har gjort i forhold til at kunne lave de her prissænkninger, som har påvirket hele elbilmarkedet? Og hvordan har de stadigvæk fokuseret på at skabe et overskud, fordi det har de jo faktisk allerede, og det har de stadigvæk. Det vil jeg kigge på. Så vil jeg kigge lidt på finansieringen, og kigge lidt på, okay, hvor stammer pengene fra, og hvor har man mulighed for at hente ekstra penge, og hvad med i de kommende år, når elbilmarkedet i virkeligheden også bliver rullet ud i Asien meget mere, og i Europa meget mere, og selvfølgelig også i USA. Det vil jeg kigge på. I forhold til afsætningen, så vil jeg kigge på de strategier, der puttes ind i forhold til, hvordan man brander virksomheden, men også hvordan man, hvad hedder det nu, vælger at lave en analyse af, hvem man egentlig vælger at gå efter på markedet. Jeg tror, Tesla er et oplagt emne for rigtig mange elever at kigge på. Diskussionen skulle selvfølgelig være noget bredere i forhold til elbilmarkedet osv., men det skulle også være noget i forhold til, kan man egentlig tjene penge på det, kan man sælge biler på en anden måde, end hvad man tænker lige nu. Så det vil jeg fokusere på. Jeg håber, det hjælper lidt. Mange har spurgt mig om lidt råd i forhold til Tesla, men det vil være min idé til en opgave, som ikke må være en fanopgave.